Velkommen til endnu en dag i mit liv og Entas liv. Altså går og fanger Pokémon'er. Pokémon. Yes. Fanger du også Pokémon'er, Max? Nej. Hvorfor? Jeg har ikke mere strøm. Nå. Men som I kan se, så er mit hår blevet rigtig langt, og Entas hår blevet rigtig langt. Så vi skal simpelthen klippes. Jeg skal have klippet meget af. Og jeg skal til Ven senere, så det bliver endnu mere lækkert. Ven er fucking kød derfor. Tror du? Det er rødsygt. Kato, vindu, kato. Jeg har lige fundet... Ej, så skrev den fandme fra mig, mand. Hvad? Spiller man rigtig meget Pokémon. Men du har ikke, Max? Nej. Jeg har brugt det alle sammen på Pokémon. Det var et sød mand med en flot hat. Og fræk. Max! Gul bil, Max! Hvor? Den der lastbil der? Ja. Hvor du har gul last? Ja. Det er sådan. Ej, Max, du skal ikke. Så starter jeg også på dailvloggen. Jeg har bare lige opgraderet den. Kæmpe kamera. Min er bare sådan en lille pissing, mand. Der vlogger drengene også, og det er Atas engelske kanal. For sidste gang, den er ikke engelsk. Den er dansk. Og det er nice. Max, hvor er det, vi skal hen nu? Ja. Hvorfor? Vi skal have Pokémon. Max, jeg skal lave en Pokémon-video, hvor der skal simpelthen købe Pokéballs. Pokéballs. Hej. Der går jeg lige ind i dit billede. Hvad? Ja? Gik jeg lige ind i dit billede. Hallo. Du vil gerne snakke med mig, eller hvad? Jamen, det vil jeg gerne. Jamen, jeg vil også snakke med dig her. Åh, nej. Hej. Hej. Der står der hej der. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg går faktisk også bare og siger hej til folk, ligesom dig. Okay. Det er bare med kamera. Nej, det var det. Hej. Hej. Det er bare lidt mere akavet, men... Er I famous? Vi har 170.000. Hold nu kæft. I må have en god dag. I lige måde. Fanger du stadig Pokémon, Anton? Du er stadig fucking whittle over det hele, det er I skal ikke ind i BR og købe Pokémon'er? Spiller jeg slet ikke Pokémon, eller hvad? Okay, jeg er lige blevet væk fra drengene, men altså, det er jo lave reoler, så jeg må kunne finde dem, fordi de er ret høje. Fanden kan der være høje drenge? Ej, jeg tror, jeg spottede dem. Hvad så, drengen? Jeg kunne ikke finde jer, mand. Er du rolig over, men det her plads, det koster 100 kroner. Pokémon 100 kroner? Vi bliver nødt til at købe dem. Gør I det? Hold den hurtigt, jeg skal. Så har Max fundet sin Pokéball, og vi skal spille. På overvej, det er 100 kroner, det her. Det er bare plastik og lige Pikachu. Hej. Sidst jeg var inde i BR, der tror jeg var 10 år. Prøv at kigge, hvor små reolerne er. Hello, I'm making a YouTube video. Have you buy Lego? Yeah. Det er vennerne. Where are you from? China. Hey. Hey. Ni hao. Der er simpelthen også kineser herinde i BR. Det er nice. Tak for det. Bye bye. Bye. Var der akavet derinde, drenge? Det var nice, man. Der Pokémon over det hele. Var der akavet, Max? Det er brunchmanden. Hej, hvad er det? Tag for det. Nu skal vi klippes. Vi skal klippes nu, det bliver lækkert, og det er lige her. Det er simpelthen Renault BLVD. Hej. Hej. Gå indenfor. Tusind tak. Det er Malou, vi skal klippes af her. Det er simpelthen herinde. Jeg skal have farvet mit hår lyst igen, så vi skal lige noget farve. Så kan man bare blive farvet her. Må vi se farven? Er det bare sådan noget? Det er jo blejen, ikke? Den er der. Anton, han skal simpelthen afblejes, og jeg skal have lyse striber, så det bliver så lækkert. Mit hår er også for langt. Eller hvad siger du? Alt for langt. Det skal klippes. Jeg glæder mig fucking meget. Og Max, han skal bare stene. Så bliver der lavet farve til Anton. Det er meget, meget fint. Nu er jeg næsten færdig. Nu er jeg i gang med at få lyse striber i håret, og det er Malou. Er det godt med nu? Det er meget godt. Nu har vi begge to fået lidt. Jeg har fået lidt bedstemor i brøden, og Anton han er blevet farfarmester Pelling. Det er bare professor John. Jeg har fået striber i nu. Det er meget langt, så nu skal det bare klippes. Jo. Det skal bare lidt. Og Anton han er simpelthen... Jeg har fået lille hår. Det er helt lilla. Men det skal ikke være lilla, vel? Jo, lidt. Det er Lilla og Mester Langhår. Jeg glæder til at se resultater. Er vi klar? Skal jeg ind og klippes nu? Ja, nu skal vi klippes. Dejligt. Du ser da skide lækker ud, mand. Så blev jeg da klippet. Jeg er godt nok blevet kortet, og Anton han er Lilla. Jeg er næsten færdig også. Anton er næsten færdig. Men jeg er simpelthen nødt til at smutte nu, fordi jeg skal nå færge til Ven. Og det har været alt for lækkert her hos Malou. Det er Reno Boulevard. Det er et lækkert sted, og det har været dejligt, har det ikke, Anton? Jo, det ligger på Klosterstræde nummer 8 i København. God service og dejlige mennesker. Der skal i hvert fald tage hen og blive klippet, hvis I overvejer en dejlig klipning. Ja, og hvis I gerne vil have nogle sindssyge frisyrer ligesom mig. Hej.
Vi ses, Max. Ses. Jeg har en smule travlt, fordi jeg skal nå en færge til Ven, men jeg når det. My vlog. What's gonna happen? Ikke noget, det er bare... Vi har lige mødt Ismue, da vi stod og lavede den her timelapse, og han er for nice. Han har selv det samme kamera, så han blev lige lidt overvældet. Hej. Jeg elsker dig. Du er okay. Så skal vi lige passe. Vi ses. Er vi klar til at tage sted, far? Grad klar. Filmer, jeg har sagt det til dig. Jeg har også sagt det til dig. Er klar, hvad? Jeg er klar. Vi er klar til V'ens cykeltur. Det er sgu da trafik, hva' bær? Ja. Yeah. Kom bare du! Kom bare du! Kom bare du! Bær, han er rigtig glad, fordi vi har stillet cykler. Hvad laver du, bær? Ej, bær, det skal vi ikke, vel? Det her, det er faktisk første gang, jeg nogensinde prøver at stille en cykel på en færge. Det er mega underligt, når der er biler og gang ind og sådan noget. Er det bare blevet klippet? Kan du lige have blevet klippet, bær? Nej. Ej, hallo? Jeg skal bare den der, du. Det var bare det her, eller? Har det jättebra? Tak, det er samme. Du spiser. Den regnmad, du. Nu skal der bare cykles til V'en. Det kom bare, du, mændene. Ja. Kom bare, du. Kan I se? Ja. Hej. Vi skal cykle 20 km nu. Ja, vi er der, og det kører godt. Det er lidt for varmt. Det er hårdt. Jeg nåede det. Han nåede det sgu. Halli hoppa. Halli hoppa. Hvad siger du, Bær? Det er sgu da bare svensk legeplads, når det er bedst. Okay. Kom så. Så er der en lille svensk skov herinde. Jeg er herinde, Bær. Hvad? I Sverige er der bjørne. Der kan sgu da ikke være bjørnebær. Lever du, vi er svære. Nå, hvad er det der kun? Jeg tror der er bjørne i skoven. Vi hopper videre og cykler. Kæft for det hårde, jeg sveder. Sindssygt. Må jeg bare cykle om kap? Jeg vandt. Nå, det gjorde jeg. Det gjorde bare ikke, men vi har godt nok cyklet hurtigt. Vi har cyklet for mor og far. Hold da kæft. Men altså, man kan virkelig se, vi er svære. Kæft for at svede, Brigitte. Vi skal cykle videre. Og lige derover der kan vi se V'en. Hvad siger du, far? Hold da kæft, vi har cyklet, mand. Nu er vi så tæt på vinen, så tæt på. Altså sådan her. Ja, der var en mand, der fortalte, at det var den vej. Der var en mand, der sagde, I skal let ud, stol på mig, let ud, stol på mig. Og så, okay. Hej svensker, hej. Der er gang i dem. Vi nåede sgu ikke færgen her klokken 5:15, så den går først her om cirka en time. Laver du også? Ja, la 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 la. Albert er blevet syg i hovedet, hvad fanden? Hvad laver du, Albert? Albert? Vi har været alt. Albert, hvad laver du? Har du ikke set det, Bær? Nej. Vi nåede ikke færgen. Hvad tror du fandme, jeg laver, mand? Hvem tror du, jeg er? Mumitrollene, mand. Fordi de blev opfundet i Sverige, mand. Snakker du? Eller Finland. Derfor skal man lave mumitrollene. Ja, endelig er vi kommet ombord på båden. Det var fantastisk. Nej, det var ikke godt. Men så kan jeg hente Albert og Bersen. De har hentet pizza. Men nu skal vi simpelthen bare til V'en. Og så skal vi slå telt op og hygge i hvor mange dage? To. Glæder Bær. Far glæder sig. Ja. Og vi skal synge karaoke og alt muligt derovre. Alt. Ja, det bliver rigtig godt. Det klipper lige fra det der. Hvorfor? Drik med numsen, far. Det er brødrene, og de er mega klar. Far, han er vild, og han ligner ikke med far. Hey, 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 hey.
Ja, kom bare, kom. Bare. Det er godt, nu er vi på Ven. Skal cykle 5 km, så er vi der. Velkommen til Ven. Igen. Det er simpelthen ham, der har fået os på Ven. Er det der? What is your name? Hvad siger du? Jeg hedder Khalil. Kom nå. Velkommen. Tusind tak. Hvad hedder du? Albert. Tak for det. Velkommen til Ven. Stejl bakke. Hvad siger du, mor? Han kører i tredje opad. Nu skal vi bare cykle 5 km, hvor vi kommer over til campingpladsen. Drengene står ude i marken, fordi de lige har taget billeder. Det er et godt billede af, hvad det er. Ej, jeg tror måske godt billede af, hvad det er. Det bliver godt. Du ligner Bertram. Hej. Nej, vi er ved at sætte telt op. Det går rigtig godt. Vi når det endelig, Birma. Vi når det. Vi er kommet til campingpladsen, og vi er rigtig trætte, ikke Bær? Jo. Vi har cyklet, der er sket en masse spændende ting. Og nu skal vi simpelthen i seng, og så sker der en ny dag i morgen, hvor vi hygger på benen. Er det rigtigt, Bær? Og vi håber, at I kunne lide Antons lille hår. Det håber vi, I kunne lide. Men tak fordi I så med. Husk, I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr, og så ses vi i næste vlog. Sig farvel, Bær. I kan også følge mig. Bærlund, the one. På Instagram. Nå. Vi ses. Hej.